kunne få en iPhone 17 Pro Max ud af det. Det er 9.000 kroner, jeg lige kan den iPhone 17. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så laver vi kan kun gå lige ud. Og vi skal allerede teknisk set lave en challenge. Fordi vi skal bare gå den der vej. Jamen, så skal vi. I am smart. Nå, vi skal lave en challenge. Jeg laver en challenge. Jeg vil den der vej. Hvorfor? Så skal vi lave en lige om lidt. Skal vi så gå ud på marken? Nej, jeg er ligeglad, hvad vi gør. Jeg tror ikke engang, vi må gå ud. Jeg slår. Nej, du skal slå med begge to. Skal jeg? Ja. Nej. Så jeg har gjort det her før. Så kan man lægge den der, imens man slår. Det har jeg gjort mange gange før det her. 5. Jeg har gjort det 4 gange før på min YouTube-kanal. 10. Jeg fik 10. 10. Det er et ommerslag. Fordi der er ikke en 10'er. 5. 5. 10 igen. 5. Hvor kan den slå hernede 5? Endelig. Ja, 2. Og 1. 3'er. 3. Lad mig finde 3'eren. Jeg Det kan er huske, der er en, der hedder sig 30 ting på engelsk. Det her, det er 4'eren. 3. 3. Sig noget på spansk. Uno. Ja. 2, 3, 4, 5, 6. Du skal også gøre det. Skal du ikke? Jo, det skal jeg. Er I klar? Ui. Fik en 3 og en 1. 4. Ej, fuck. Sig 30 ting på engelsk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Okay. Ja, let's go. Så det var nemt nok. Ja. Noah, han sagde bare sådan noget som blue, light blue og lime green og alt muligt. Det er noget, man bare tælle. Og jeg kommer ikke til at gå ind på vejen, så vi skal lave en challenge lige om lidt. Ja. I mindste får jeg gået nogle af mine skridt. Jeg skal gå 10.000 skridt om dagen, guys. Husk at gå 10.000 skridt om dagen. Hvorfor? Det er fordi, der er nogen, der prøver at være sunde, og siger, at man skal gå 10.000